Vokser over A. A, skyld, A. Ja, flash. Godt, så de ikke kan plante. De kan ikke plante. Du har en mate der. Au! Men nu bliver bilen. En sliske. Mads, du skyder alle dine mates. Jeg skyder efter alle med. Du kan... Hej, Han står, han ved du er der. Du er ude med den. Jeg prøver at lave et eller andet forbi. Og en ud med. 2 ud med. Han er mod Dalpan. Flash med. Fik det. En alle bud først, jeg skal ikke. En stærs. Par. Han er op! Kår! En connectoren. Op på connector. Op connector. Lige kalde. Bag sidet en. Der er en Ivy. Smuk Ivy. Hvad? Nej. Kigger på. Jeg flasher. Jeg kommer igennem. Prøv at hjælpe dig. Bare giver dem på side. Ej, Han er oppe, han er oppe. Oppe. På side. Side. Han er helt hvid. Der kommer op bilen. Venstre. Wow. Der er jo ikke nogen. Det er til gilt. Okay. Kom videre. Nu. Woo, budu, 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 budu.